Inden du skal ud og køre til køreprøven, kan den prøvesagkyndige stille dig nogle spørgsmål til kontrolstoffet, som du skal have lært udenad, inden du møder. Vi skal nu prøve at se på en bil med automatgear, endda måske en elbil. Den har jo ikke de samme ting, som du skal kontrollere, som der faktisk står i vejledningen, at der skal kontrolleres på en bil. Vi er ikke helt klar over, hvor meget den prøvesagkyndige vil gå ind i det, og hvad han vil prøve. Men der er mange ting, du ikke kan kontrollere. Men vi prøver nu at gennemgå noget af det, du kan kontrollere. Vi starter lige med at lukke op foran i motorrummet. Det gør vi her. Træk i den. Og herom foran leder man efter knappen, finder den og åbner. Der er sådan en sikkerhed, at den ikke kan smutte op. Se, der er ikke rigtig noget i en elbil at kontrollere. Der er ingen bremsevæske, der er ingen motorolie, der er ingen kølervæske. Der er kun én ting, man kan kontrollere herinde. Det er, at der er nok sprintervæske på. Og sprintervæske skal der være nok til den tur, man skal ud og køre. Så det er det eneste, vi kan kontrollere her. Vi lukker, og den skal smække. Så kan man kunne kontrollere, at lygterne er hele, og de er rene. Vi skal også kontrollere, at nærlyset ikke blænder. Det er vi nødt til at have lidt hjælp til. Så det kan være, at du er nødt til at prøve den prøvesagkyndige, om han vil hjælpe, eller kørelæreren. Har vi fået Tine til at hjælpe? Hun sætter sig ind, træder på bremsepedalen. Yes. Og så skal hun tænde lyset. Tryk. Og så er der nu nærlys på. Nu kan vi kontrollere det. Jeg stiller mig foran bilen, og så kontrollerer jeg, at nærlyset rammer her. Og så træder du 1 meter tilbage, og så rammer det her. Det gør det ikke lige nu, for Tina er stået ud af bilen. Det er lidt kompliceret. Så må det ikke være retslør. Jeg skal igen have tændt bilen. Jeg skal endda have sat den i gear, for at jeg kan kontrollere, når jeg drejer ret. Følger hjulene med? Ja. Måske skal vi spørge, om han vil gå derover og kigge, om hjulene følger med. Yes. Kontrollere, at der er dækmønster nok på bilen. Vi går herind og kigger. Der skal være 1,6 mm, og der er sådan en lille dims, man kan finde, der er 1,6 mm høj. Vi skal kontrollere, at støddæmperne virker. Det gør vi ved at trykke her, og så må den ikke. Kontrollerer vi, at der er 2 røde baglygter, og så skal vi kontrollere, at der er sådan. Der er nummerpladelys, og de skal være hvide, men da det er en elbil, og der ikke sidder nogen i bilen, så er de altså ikke tændt. Så det kan være svært at kontrollere. Og så skal der være 3 stoplygter. Det kan også kun kontrolleres, når der sidder en inde i bilen. Blinklyset, som vi skal kontrollere, kan vi kun kontrollere ved, at bilen er startet, og det er den kun, hvis du træder på bremsen. Blinklyset skal være gult, der skal være 6 af dem, og de skal kunne ses i kraftig solskin. Katastrofeblinket eller havariblinket tændes her, og det skal tænde alle blinklys. Held og lykke til køreprøven.